Jeg tror, en spændende ting at tage op, også for at være tro mod den ånd, du prøvede at lægge op til, hvor det skulle være mere end en samtale, end sådan en polemisk debat, det var at prøve at udfordre den her præmis med, at det, at der kommer nogle flygtninge hertil, det partout er, at så bliver de her for tid og evighed. Altså, der er nogle mennesker i nød, som vi gerne vil hjælpe, men hvis nu det var sådan, at vi kunne tage nogen op og hjælpe dem i den periode, hvor der er nød, og det så var det mest naturlige, at de rejser tilbage igen og bygger deres eget land op, var det så nødvendigvis det samme store problem, som hvis det er, at der er en hel folkevandring, hvor der er nogen, der ønsker at bosætte her for tid og evighed. Altså det kunne da være en spændende tanke. Kunne vi lave nogle ændringer i den måde, vi tager imod flygtninge på, som i højere grad ligger an til, at de selvfølgelig på et tidspunkt skal tilbage og bygge deres eget land op igen? Det synes jeg kunne være med til at føre os et andet sted hen, end bare det der med, at det kun handler om tal, og hvor mange må ind, og hvor mange hænger vi på, og hvor dyrt bliver det, og hvor meget koster det. Altså, hvis vi ligesom skulle prøve at arbejde videre, så tror jeg, at det kunne være så spændende at få den samtale.